Elias. Peter Høj. Pæn goddag. Velkommen til Q Faldskærmscenter. Tak for det. Sådan en fantastisk dag i midten af sommerferien. Du står lige og hænger ud på en limo, Peter. Yes, med lidt Robinson i baggrunden. Lidt det er lige mig. Det er lige dig, ja. Sådan der. Hvad er historien? Det er, at man skal prøve nogle ting i livet. Ja. Og man skal leve, og man skal spise det med den store ske. Det er nemlig rigtigt. Så det her, det er jo en af brikkerne i det. Det er nemlig rigtigt. Fordi du og jeg, vi er på vej over den lille flyver der, og så er vi på vej 3.000 meter den vej, ud af flyveren, og 200 km/t ned mod den solide planet. Hvordan har du med det? Det bliver mega fedt. Du er med på den? Helt vildt. Du er med på den. Er der en historie, hvorfor vi er herude i dag? Nej, jeg fyldte 30 sidste år, så ønskede jeg mig det 30 års fødselsdagsgave. Okay. Fik jeg det af svigermor, som sidder lige heroppe bagved. Det er nemlig det. Og er endnu mere spændt end jeg, tror. Det er hun nemlig, Hun kan bedst lide, når jeg er nede på jorden, så derfor så skal hun også udfordre os. Nemlig. Hvis der nu er nogen, der sidder og ser den her DVD lidt senere, er der så noget, du har lyst til at sige til dem? Nej, altså jeg håber, jeg kommer ned i godt behold, ikke? Det skal jeg prøve at sørge for. Ja, ikke også? Okay, jamen giv os en stor tommelfak. Det gør vi. Okay, Peter, så sidder vi i flyveren. Det er for vildt, det her. Og vi fik lige sparket bolden ud. Yes, og vi er i godt 5.000 fod. Det er nemlig rigtigt. Vi er halvvejs op. Hvordan har nerven det? Jeg synes egentlig, de klarer det meget godt. Ja, jeg troede, det ville være værre, men det kommer. Det stiver op. Ja, det kommer. Ja. Er der nogle ting, du skal have lov at sige? Nej. Nej. Jeg er mere eller mindre speechless lige nu. Det er i orden. Skal vi gøre det? Ja, vi gør det. Lights go down, it's dark, the jungle is your head, can't rule your heart, a feeling so much stronger than I thought. Your eyes are wide and though your soul, it can't be bought, your mind can wander. Hello, hello, hola, I'm at a place called Vertigo. It's everything I wish I didn't know, except you give me something I can feel. Of holes, there's bullets ripping sky of ink with gold. They twinkle as the boys play rock and roll. They know that they can't dance, at least they know I can stand the beats. I'm asking for the check. Girl with crimson nails, is Jesus round her neck. Swing into the music, swing into the music. It's everything I wish I didn't know, but you give me something I can feel, today, just for your made it, yeah.
Hold da kæft. Ja, nice da. Nej. Sådan gør man det. Ja, det må du se. Hej, hej. Sådan der, Peter. I orden. Ja, det er fandme fedt. Kunne du lide det? Helt vildt. Helt vildt. Det går jo alt for stærkt. Ja, det ved jeg godt. Det siger alle pigerne også. Ja. Hvad siger du til udsigten? Øj, det er perfekt. Er det ikke det? Jo, og bare Skal vi kigge os lidt omkring? Vi hænger bare sådan her. Det gør vi. Skal vi kigge os lidt omkring? Ja, lad os det. Lad os det. Wow! High five! Wow! Sådan der, Peter. Hvordan var det? Det duer bare. Det skal alle prøve. Jeg skal Det burde de unde sig selv. Ja, nemlig ja. Hold nu op, mand. Hvad var det bedste? Det var at komme ud. Det var det der sus, det giver. Ja, ikke også? Jo. Det er sådan en stor rutsjebane. Nej. Skal det prøves igen, eller hvad? Ja, det tror jeg næsten, man er nødt. Næste gang kommer du og springer selv, ikke også? Jo. Cool. Ja. Jamen til vi ses næste gang. Vinke, vinke.